Amalie Skram bringer med sine romaner Professor Hieronymus og På Sankt Jørgen en debat op om den sociale uretfærdighed, hvilket opfylder Brandes krav til litteraturen. Hun har forholdt sig godt til dette krav, da hun altid sætter problemerne i rammer og stiller spørgsmål til hvorfor og hvordan. Hendes hovedperson Else er indlagt på en sindssygeanstalt og bliver antaget som sindssyg, hvilket er et kæmpe problem. Ved hver eneste samtale, hun har med lægerne, bringer hun emnet op, hvorfor hun er der, og hvad sindssyge betyder op til debat. For eksempel her på siden, hvor hun spørger, om hun skal blive her endnu en nat, og at hun bliver udsat for umenneskelige pinsler, og mens Hieronymus bare er diktatorisk og siger, jamen sådan her er det. Her vises der, at kvindernes rettigheder er under pres, og den sociale uretfærdighed vises tydeligt ved, at Else Kant bliver tvunget til at være indlagt, selvom der endnu ikke er blevet vist nogen tegn på sindssyge hos hende. Endnu et tegn på kvindernes undertrykkelse kan være, at alle de indlagte er kvinder, mens begge overlæger er mandlige. Et eksempel på, at hun sætter spørgsmålet om, hvad sindssyg er, op til debat, er for eksempel, da hun siger, hvad ville det egentlig sige at være sindssyg? Man kunne jo glat væk kalde hinandens særenheder og mere eller mindre brydsomme ejendommeligheder for sindssyge.